So get ready, though, to freak out about AI getting out of control. Machines that might one day outnumber us. AI is replacing human tasks faster than you think. Flere eksperter peger faktisk på, at man skal være bekymret for teknologien. Do we risk losing control? It needs people that understand it. I skolen lærte hun at skrive, præstere og bestå. Men ingen lærte hende, hvordan man kan forblive menneske, når maskiner begynder at tænke for en. Som jeg har forstået det, går det her lab ud på, at vi skal lære om konsekvenserne af AI. Eleverne bliver præsenteret for de her spørgsmål og etiske dilemmaer. Folk bliver forelskede i de her chatbots. De snakker med dem om hvad som helst, ikke? Og det er næsten det stærkeste ved dem, tror jeg, det er, at de bliver vores assistenter hen over tid. Det er jo med til sådan at professionalisere vores undervisning. At de her møder ligesom de mennesker, som har problemstillingerne helt inde på livet. Og på den måde får en masse indsigt. Styres ligesom igennem nogle processer, så på den måde så rykker problemstillingerne jo tættere på eleverne, og de bliver mere ægte. Men også nogle personer, ikke? Ja, personer. Hvad kan du skrive det op? Vores produkt det går ud på, at vi følger den her persona igennem et univers. For eksempel har vi et klasseværelse. Alle de ser ens ud, og alle så har sådan en tankeboble, hvor der er bare det samme. Hvor vi så har det andet klasseværelse fra utopien, hvor der er mere diversitet, og folk de tænker helt forskelligt, fordi de bruger deres kreative tanker. De har haft fingrene nede i nogle AI-værktøjer, som alle gymnasieelever måske i virkeligheden burde prøve. Det er jer, som vi har brug for, ikke? I bliver nødt til at vide, hvad det er, og hvad det kan, og hvad det ikke kan, og hvor farerne er. Jeg vil sige, at jeg har lært om nogle ting, som jeg sådan ikke vidste før, og nogle af de ting har faktisk været ret skræmmende at få at vide om, hvad AI kan. Altså, jeg har lært at tænke kreativt med chat. Det her med, at man godt kan bruge AI som en hjælpemiddel, uden at det skal være skamfuldt, er en ting, jeg har lært rigtig meget her. Jeg tror, at andre gymnasier kunne få lige så meget ud af det, som vi har fået. Altså det der med at opleve, at AI kan bruges til sygt mange ting.